turn wrong. Left your heart torn. Is that what devils do? Took you so long, where only fools go. I shook the angel and young. Now I'm rising from the ground, rising up to you. Filled with all the strength I found, there's nothing I can't do. Vinder vi i dag? Glem det. Sekør. Rådden sekør. Hvordan ser banen ud? Den er lækker derude. Spor og huller, man er nede på. Og der er god bid. Vi spiller million det bid der. Føj. Hvad siger du, Mads? Er det fabriks-tv det her, eller hvad? Ja, den er fin. Altså, den er, der er så dybt mod her. Hvordan gik det i kvalen? Prøv at se stålerne, de er bundløst ude. Hvordan gik det i kvalen? Jeg skulle op lidt for meget, så jeg tog sgu lidt tid varme her, men jeg blev sur, så det var okay. Ja, kom, hvordan gik det til dig, Nicolaj? Hvorfor skal du altid blande dig? Nicolaj, hvordan gik det med dig? Jeg er helvede til. Hvorfor? For jeg fik baghjul af dig. Hvorfor det? KDM har ikke spændt nok op. Er det ikke pumpe nok? Er højkommet stemmen, der er kaput? Det er flækket. Nå, det er flækket. Det er derfor. Så går det bare galt. Altså, Karoline. Er det den, der tager starten? Score!
det er. Jeg har købt 2 par af de snorkler og dykkerbriller. Så kan jeg så se nogle naboer. Thank you.